Ja, jeg hedder Tim, og jeg er på mit 3. år i mit forløb som elektriker hos Vejby AS. Jeg synes, det er meget interessant at være elektriker. Jeg er blevet interesseret i det, fordi at min fætter var elektriker før mig, og jeg har altid interesseret mig for håndværk generelt, og så var det bare elektriker, der fangede mig mest fra starten af. Det er jo egentlig igennem nogle af nogle nyfundne kammerater, jeg fandt i klassen, som introducerede mig til Vejby som en læreplads, men jeg har jo egentlig kendt dem i lang tid, og så jeg har spurgt dem, om de ikke kunne have plads til mig også i sådan 4 års forløb er det jo. Ja. Jeg oplever sjældent, at jeg laver det samme hver dag, og ja, altså det er interessante opgaver. Det er noget, der er udfordrende, men det er også noget, jeg kan altid få hjælp eller bare spørge om hjælp generelt. Og nok mest bare, det tit er noget nyt og udfordrende, der interesserer mig mest ved det.